særlig og meget hjælpsom mand. Her kommer postmand Per! Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kattemil. I bøsse, eller hvad? Per, postmand Per. Det er ikke det. Det er mig. Og alle dem, han kender. Postmand Per er en meget hjælpsom mand. Han kører i sin bil med sin kattemil. Æbber, jeg spiller er død. Han kommer måske. Brev til dig, han banker på og ringer på. Postmand Per er en meget flittig mand.